laver. Den mad er du fanget. Det er sådan en bremsen, Bjarne, med den carp for helvede. Den bar lige af med det samme, den ser net. Det kan jeg godt love dig for. Mere endnu, Bjarne. Det er en carp, det der. Er det ikke? Jo. Men desværre tæller ikke over signalet.